Så drejer jeg rundt på 1, 2, 3, 4, så er jeg rundtosset, så jeg skal tilbage igen. 5, 6, 7 på det. Eller blive stående. Lone, hun siger, jeg glæder mig til at se det. Skal vi ikke bare prøve? Pointe, pointe, trampe, pointe, pointe, trampe. Og så lige den der. Det er sjovt. Hvis I vidste, hvor mange skeptiske blik jeg får. Det er bedst. Må vi få noget musik, Jesper? Lidt højere.